Jungs, man. It's good you're a talk gang, lad. Jamen, man, ikke. Han er så nem at ramme, Henrik. Jeg kan godt nakke ham ind en ved en, du. Det vil ikke være muligt. Det, det tror jeg faktisk gerne på. Jeg synes altid, han dør først. Det er fordi, han dør først. Easy. Ja. Du løber forbi dem nu. Nå, de var der, de var. Det var der, de var. Jeg er vant til at have donkey som human shield. Du ramte ham med de fucking bomblands. Var det ikke Madonna, der var nogen? Hvad fuck, prøv lige at sige. Åh, oh, Madonna. Madonna, Madonna. Jamen, så er det der sidste. Det er det da. Ja, det er det. Ej, shit, mig går altid bagerst, når vi pusher. Hvad? Hvad? Prøv lige for en til her. Den tøger jeg stadig først. Hvad er det, du er? Darrow. Der er players over. Close? Ja. Hvor? In Darrow. Ja, det er lige brændt. Så hvad gør vi? Kører vi på, eller hvad? Ja, så er det på en bomb. Fuck, jeg ramte ikke. Selvfølgelig, jeg når lige kom rundt, og så får han mig. Henrik, han er død, men han er også blød. Jeg står til venstre mod porten. De tager så midt lige nu. Easy. 100%. Brænder det? Nej, dog ikke nu. Nu dør Jimmy boy. Hvad var det, han tog med? En officer eller sådan noget? Kommer du væsker? Ja, det er godt skudt. Og det var... Ja, undskyld, det var Mads. Mads, kan du brænde? Nej. Ja, det er så frækt. Nej, nej, nej. Ind, Jimmy. Det er lige meget. Mads, han har taget den. Mads, han klippede den. Fantastisk, Mads. Godt arbejde. Ja, det var godt. Åh! Jimmy, hvad laver han? Han løber bare rundt. Thank you. Thank you. Hvorfor kunne du bare redde dig, mand? Nå ja, det er vigtigt, det kan jeg godt se. Jamen, det har jeg taget ikke frem mod i hvert fald. Det er ikke sikkert. Bitch.
kant. Gott sei Dank. Soll ich so online, man. Was ist das hier denn? Wird da eine Rampe landen, oder? Nee, dann Lantern, das ist ja ein Dreller, dann ist das. Oh, Jimmy und Liam. Oh, bei dir war einer, ja. Der war, Jimmy. Ja, oh Gott, was für die. Ja, bam! Rigtig godt arbejde. Ja, en skuldkasse med, så... Rigtig... Seriøst. Har du en skuldkasse med, kan du please putte den ned, men jeg mangler fandme af dem. Nej. Yes. Der er en gæt, Et. Taget over alle dine sky. Fuck, jeg fejl. Hvis I sprang de her mig ned, eller hvad? Det må de have gjort. Sprang den første, tror jeg. Det tror jeg, de skød den shotgun med. Ikke om der er nogen. Der er der. Der er nogen mod syd. Ej, fedt, Morskild. Det er ikke så langt ude. Vi er ude omkring hegnet, tror jeg. Så går vi da bare på dem, gør vi? Jeg skal lige tage min stamen af sprøjt. Og den bliver ondskab på. Og de er, der er en oppe på første sal, eller et. Nogle over mod 225, og den anden over mod 180, hvad jeg lige sådan måske her hurtigt. Der er også en derude til venstre. Det er så meget løgn, det der. Jeg simpelthen ikke rønne ud fra en hurtig, der er meget dumt. Jeg har et klud nu, om ikke lige du brænder også. Der? Ja, den retning. Der. Træet nok. Ja, han er bag træet. Han er bag træet. Ramt ham. Godt gået. Okay. Godt spil, begge to. Jo, tak. Godt spillet død, eller noget. Hahaha, lort skid! Jamen, der er nogle Han har sgu da pitcher på ham, der. Jo. Er den så du? Ja. Nej, han har healet mig op, tror jeg. Nej, altså han tog den. Nej. Kan du se? Har du mere? Jeg har ikke noget. Så tag mit. Tag den, der ligger der. Ja, det er plan.
Åh, det er så godt spil begge to, man. Fuck, det er frækt, det der. Jeg håber da også, du lægger godt. Ah, luk røv. Hvor kæft var det tilbage? Det er tre. Var det tre tilbage før? Ah, det er godt spillet begge to. Jeg tager ikke noget, jeg har ikke. Ja, det er godt spillet sammen, mand. Holy fuck. Jeg looter ikke, fordi jeg har ikke... Jeg scanner lige rundt også. En ned. Skal vi køre Stillwater? Blå, tager der noget bomb land? Han dodge. Jeg har nogle bullets til den. Han har lidt af i det. Han har to bullets. Er bedre end en gang? Bedre end en gang. Han har 8 til over os. Yes. Jeg kan godt lide, du charter på den ene side af, fordi fucking bare om natten, så var man bare net fra den anden af. He's I'm, fucking dead. Ej, man får død lige meget af ham der. Det er no chance. You did very good, yes. Jamen. Godt, det er lige præcis. Godt arbejde. Godt tidskone. Kigger lige. Her. Det er da meget godt at vide, der kun er tre. Ja, de tre tilbage. De er alle sammen Henriks. Ja, jamen det skal jeg nok. Uden problem, bare vent. Hvad er det? Easy. Der er fedt, mand. Danske bomb plans. Og du er så meget endnu. Godt ramt. Og, der er en heroppe. Ovenpå, og der er to nedenunder. Jeg sidder deroppe omkring min markering. Eller hvad? Nej, han sidder ud til højre for mig nu. Han sidder deroppe, ikke? Jo. Hvad? Eller om på den anden side af bygningen. Og for oven, jeg ved sgu ikke. Der! Han gik lige forbi vinduet der. Kommer en herovre. Er han over os her? Ja. Over over os. Og han er her. To ned. Åh, sygt. Tre ned, tror jeg. Det tror jeg. Hvad siger man så? Thank you for playing, but you still suck at this game. Nej, fuck, hvor nice, så lige fik jeg med naden der stadig. Ja. Eller man prøvede at hoppe ud af vinduet. Ja, jeg vidste, du havde det der med din fucking bobblads klar. Yes. Den hopper ned. Men jeg havde ikke engang klar med mit gevær. Der er 12, så. Holy, det var fandme en breeze, det der ville jeg begynde med alle sammen. Smak, smak, smak. Nå, hvor skal vi stærke den? Skal vi bare løbe op mod Puerto Rico, det er ikke nemmest? Går lige ned og tager ham her. Jamen, jeg fik to af dem, så det var skiden. Hvor gør jeg slet, at du er på for en gang skyld, mand. Der er lige før, jeg skulle ned og lave en popcorn, men jeg tror, jeg aldrig bliver færdig. Det er den sidste dag, jo. Nå, okay. Okay. Nå, nå. Okay. Ja, det er et godt game at gå i seng på, jeg ved en ting, altså. Ja. Kan du ikke låne mig en sprøjte, Henrik? Jo, prøv lige, jeg skal have en...
Hvad du sagde? Du har set det spille godt. Play to lose, ikke? Hvad det, du sagde? Det var det, der faktisk. Det var ret. Det er sådan noget ligesom i går. Du går helt ud, eller i morgen. Du er ud for dårlige øver. Ej, det gik fandme ikke godt. Nej. Det var din skyld. Det var mest din, faktisk. Det var meget, at skulle sidde og vente på dig. Jamen, pakker jeg lige måde. Kom, slå op. Ja, nu kan du godt. Nå, nej, ikke de her. Åh, jeg er nogen bedre, eller ikke det der? What the fuck? Åh, nej, ikke de her. Har jeg mest betjent? Ah, men altså, seriøst! Hvor har du været inden? Er du blind eller hvad? Jeg så den sgu da ikke, mand. Ah, what? Jeg havde ikke lige set, der var to. Jeg så godt den ene, men så ikke den anden. Calm down, mister. Ej, jeg ramte ikke, vel? Nej. Oh, okay. Shit, man. Hvad er sat på? Du mister faktisk ikke ret meget, hvis du sidder på. Nej, det mister ikke. Du mister ikke nok til at dø, i hvert fald. Oh, okay. Ja, så kan man godt lige prøve igen, eller hvad? Hvad fanden ramte jeg der? Jeg ramte et eller andet. Det er der. Det er der. Hvad går der, ikke? Lige måde. Kom du, Joy. Kom. Ej, jeg har flere skud tilbage. What the fuck? Åh ja, prøvede du, mand? Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg troede ikke, jeg havde skud med ham. Psycho.